Hej, ja. Vi laver den her kampagne, fordi at vi vil gøre det nemmere for jer alle sammen. For jer at komme i alle offentlig transport. at komme frem og tilbage. Ja, og ja, bare følg med i videoen, hvis I vil se, hvad det er, vi vil have den Og hvad der kampagne. er godt for bussen. Ja, ja. Transporten skal gøres nemmere og billigere. Første grund er sådan til, at det skal være nemmere, fordi også sådan for gamle mennesker, som ikke kan få et kørekort, de skal også have chancen for at sådan komme frem og tilbage på steder. Og så burde det ikke være så dyrt, bare fordi de ikke kan køre bil. Og for os unge, sådan for eksempel, hvis vi skal et sted hen, så burde det ikke være så dyrt. Fordi at det skal være nemt for alle mennesker at komme frem og tilbage, der hvor de gerne vil hen. Og at Transport skal blive nemmere og billigere. Der er mange gamle mennesker, der ikke har kørekort, som måske skal over til deres familie, der er langt væk, eller yngre børn, der ikke lige har chance for at blive kørt af deres forældre. Ja, og så noget bedre, og så skal det ikke være så dyrt, så det skal være alle, der har råd til det. hej. Ja, Vi synes, at grunden til, at vi gør det her, det er fordi, at det skal være nemmere for unge og gamle at komme frem og tilbage. og så vil vi gøre jeres rejse mere behagelig og billigere. Ja. Og især fordi, at gamle mennesker, de skal jo også betale noget for at komme frem og tilbage. Det er ikke sikkert, at de må få kørekort og sådan noget. Og så er der også dem, som ikke går i folkeskole mere, de skal betale for deres buskort. Og ja, det er rimelig dyrt, så det synes vi, at det skal blive gjort billigere. Ja. Så det er derfor, vi laver den her kampagne. Vi synes, at I skal stemme på os, fordi vi gør det nemmere for Unge, så fra unge til gamle, at og sådan komme frem og tilbage, Ja. f.eks. til en fest eller hen til deres familie, der bor langt væk, kunne være, eller hvad det er. Stem på os!